Det vildeste er sket, gutter og kvinder. Der kom Tune i Pet Simulator X-Men. Skulle man tro, var det vildeste. Gutter og kvinder. Pet Simulator X, Preston og dem, der står bag ved Big Games, de har lavet en update, som går ud på... Der kom Tune. Og der er åbenbart kommet en gigantisk hunde... Der kom der hotdogs! Der kom der hotdogs! For alt fra hoodies, t-shirts, bamser, skoleting, plakater, sengtøj eller meget andet inde på tornskold.dk/merch. Tjek det ud allerede i dag. Det vidste jeg faktisk godt. Jeg har set et link med noget med hotdog lignende. Hardcore only hudges. Okay, det er sygt nok. Good luck with dinner. I dag, der skal vi tjekke den nyeste opdatering af Pet Simulator X ud. Jeg håber, I er klar på det. Og hvor det ikke skal være løgn, så giver vi også sådan en hudspæt ud i dag. Men det er ikke fordi, sådan kan deltage i, at der bliver udgivet et hudspæt. Vi kommer til at finde en vinder her senere i episoden. Men hvis du heller ikke vil gå glip af fremtidige episoder, hvor det er, at jeg ligesom får givet nogle hudspæts ud, så husk lige at smide en like. Husk at abonnere op kanalen. Og hvad laver denne dude der? Please en. Du kan godt glemme det, kammerat. Du ligner en decideret noob. Det, jeg kan faktisk godt lide noob-looket. Roblox noob-looket. Har altid godt kunne lide det. Det ser super nice ud. Men jeg tror, det er fordi, jeg begyndte at spille Roblox dengang, hvor det der noob-look, det var en ting. Det er det jo ikke mere. Nu er man bare sådan en grå blob af en art. Ikke også? 33 gaver. Lad os lige tjekke dem igennem, inden vi tjekker den nyeste opdatering ud. Du er den bedste. Tak for det, Liam. Giv mig et shout-out. Aldrig i livet, man. Her, Torden, det er det til en opgave. AKA optagelse. Tak for det, mate. Okay, jeg har ikke set, hvad Pet Jeep han har sendt til os nu. Jeg kan bare se, det er et hudspæt, right? Det ligner, det er et hudspæt. Godt. Jeep han har sendt et hudspæt, han siger lille gave. Det tror jeg ikke, det er. Og det ligner lidt sådan en slags hudsmaskot, helt uden at være... Jeg ved ikke, hvad det er. Hvad er det? Jo, det er. Huds big maskot, man. Er du vimmer, man? What? Den er awesome. Tak for det, Jeep. Sætter kæmpe stor pris på det. Mest af alt, fordi vi har ikke den her endnu. Og huge big maskotten. Jeg havde faktisk samlet nogle små af dem på et tidspunkt. Jeg tror ikke, jeg har dem mere. Men jeg har sådan samlet 7-8 af dem, fordi jeg tænkte, de ser da meget sådan awesome ud. Jeg ved at kalde dem cute. Det ved jeg ikke rigtig, om der er rigtig ord. Lad os lige prøve at tage den. Det er den. Prøv lige at se den, man. Det ligner sådan en ninja. Ja. Det er ikke ligefrem en mini maskot, vel? Står der big maskot? Det gør der faktisk. Huge big maskot. Jeg kan ikke huske, hvordan man fik dem her. Var det ikke noget med, at man skulle join Roblox? Ikke huge spillet. Det normale big maskot bit. Eller hvordan det var. Er det ikke noget med, at man så skulle join deres Roblox gruppe eller noget den stil? I hvert fald tak for det, Jeep. Mange tak for alle jeres gaver, good og good dinner. Og lad os så komme i gang med opdateringen. Fordi det vi skal nu, det er først og fremmest, hvis jeg ikke var stik her. Den er ikke tjekket i sådan 20 år efter. Okay, 2 uger. Måske ikke helt 20 år, men 2 år det er stadig lidt, ikke også? Lad os se, hvad får vi? Ikke rigtig noget godt, vel? Øj, så lad... Nej, jeg skal altid sætte ny ind. Der er ingen... Hallo, altid ny ind. Mit bedste pet er stadig en, jeg sikkert har fået fra Deep 100p, ikke også? Sammen 126 Q. Er det ikke sådan noget med, at man får sådan 4 gange så meget nu, eller hvordan? Hallo, hvis der er nogen af jer, der er hardcore dark matter pet. Jeg får ikke lavet dem selv, okay? Jeg får ikke lavet dark... Lad os lige tjekke Dark Matter-maskinen. Oh boy. Er I klar? Tror I, der er noget inde i denne Dark Matter-maskine? Godt og godt ender. Jeg har ingen anelse selv. Lad os prøve at se. Det er der faktisk. Jeg har glemt et pet. Nej. Lad os lige. Hvad er det for et pet? Jeg ved godt, hvad det er, Mikkel, men Dark Matter, der er det. Det er ikke særlig godt. Den har bare glemt i super, super lang tid, man. Jeg kan ikke engang huske, hvornår jeg har fået den her. Er der nogen af jer, der husker, hvornår jeg har proppet den ind? Fordi jeg har helt klart gjort det på en video. Skriv til mig ned i kommentarfeltet, fordi jeg har seriøst glemt det, man. Oh boy, det kan være, det er sådan 20 episoder siden. Det er det nok ikke. Men det kan være, det er sådan 20 episoder siden. Og lad os se, hvor der er dog... Hvordan kommer man til hundeverdenen? Er det limbo? Oh yeah, limbo er det. Kan nogen have fået hundeører på? Her er vi. 4 billioner coin for at nå til næste område. Ja, det bliver over min bjørneskin. Eller hvad man siger. Okay, så lad os lige se. Jeg åbner bare det hele. Jeg kan godt love jer, folk, også, at vi kommer til at åbne alle områderne. Fordi... Prøv lige at se! Det ligner et museum! Det ligner... prøv at se. En hundekendelsmuseum, man. Det ser da super awesome ud. Sådan en kæmpe stor mansion. Okay, de har virkelig... Jeg er ikke sindssygt. De har virkelig gjort noget ved den her verden her. Jeg synes, at Pet Simulator, ikke også... De begynder at gøre mere og mere ud af deres verdener. Jeg kan godt lide, de har lavet sådan en cartoon-effekt her med vandet. Ser super awesome ud. Men prøv lige at se. Og så er der kommet den her... hundekist. Ja. Lad os lige prøve at se. P-sending, all, bum, værsgo. Så kan man komme ind her. Det kan man ikke. Det kommer helt klart i en opdatering, hvor man kan suge derind. Det gør de altid. Eller,
mange af gangen, ikke også? Det gjorde det også med det andet tempel. Det her, det er til en ny opdatering. Så har lige sagt, jamen nu har vi lavet et sted til en ny opdatering. Herinde, så er der sådan flere forskellige rum, fordi det er så et stort hus. Ja. Jeg tror, det er noget af det, ikke også? Brug hyrsmaskinen 3 gange. Men det er jo ikke her, er det? 3 gange, men er du bimmer? Hvad var det herovre? Dog, hallo? Det er et rescue center? Nej, okay, så det er sådan et rescue center, men man kan ikke gøre noget. Jamen, det er super. Så jeg lidt håbet på, at man sådan kunne adoptere et hundepet. Kunne det ikke være vildt, hvis man kunne? Sådan, hele Pet Simulator går ud på at adoptere pet. Næsten ikke også. Så lad os lige se. De har lavet en ny feature, tror jeg. Når det er, at du ikke har haft petsene før, så er det sådan, at så de ikke highlighter det. Vi kan lige prøve at se her. 8. Åbne. Det er altid så vanvittigt højt. Prøv det her. Ja, ja, fordi så de der 44... de kommer lidt tæt på. De der 44, ikke også? De sådan highlighter alt muligt. Ej, det er en fed feature. Hvad er de der? Det ligner en ballon... Nå, det er en pudel. Jeg troede, det var en ballonhund. Det er en pudel. Det kan da også være lidt af en ballonhund. Eller... der er hotdoggen. Det er hotdoggen, jeg så på sådan det der leak-billede, jeg så på et tidspunkt. De har også lavet røverversionen. Er der ikke en røverversion af katten også, eller hvordan? Jeg havde glemt, der var Cat Kingdom. Hallo? Okay, så nu har de lavet Dog World. De har lavet Cat World. Okay, så det giver lidt mening, at Dog World også kommer. Jeg troede, det bare sådan, jamen det er helt tilfældigt, jeg laver. Men nej, de har lavet Cat World før, så selvfølgelig laver de også Dog World. Og her kan man få en huge dalmatiner, man. Det får vi da lige første uge, okay, klar. 3, 2, 1, bum, huge dalmatiner. En eller anden dag, så virker det ikke også. En eller anden mærkelig dag, så kommer det til at virke. Ja, det virker i dag. Vi fik en shiny. Men jeg ved ikke, om vi fik den, eller har jeg delete på? Jeg har sikkert delete på. Shiny, det har jeg. Det har jeg. Det har jeg. Oh boy. Den er i gang med at optælle alle kommentarerne. 274 kommentarer, gutter og gutinder. Ikke lige så mange, som der har været på den forrige video, men stadig super mange kommentarer, når man tænker på, at den filtrerer alle de der duplicates-kommentarer væk og alt muligt spam og så videre. Lad os prøve at se, hvem vinderen er af dagens huge. Og som sagt, hvis I ikke vil gå glip af fremtiden, hvor det er, at jeg lægger sådan flere pet simulator videoer, så husk at abonnere her på kanalen. Det kan være, I sådan er den heldige vinder af et huge. Ja. Nu må vi se, om kommentaren, vi udtrækker, er et Robux-navn. Er det ikke det, så trækker vi den næste. Det blev Bas. Woo! Okay, så Bas er BM. Tillykke med det. Du hedder det samme i Roblox, håber jeg. Vi tjekker lige efter. Det gør han, gutto kodinder. Jeg har lige netop tjekket igennem, og han hedder nøjagtigt det samme i Roblox. Så hvor er mailboxen? Hallo? Er der ikke nogen mailbox? Seriøst, men? Nå, lige her. Jeg tænkte, jeg hader at gå til Spawn World bare for at sende noget. Så bum, Bas RBM. Tillykke med det, man. Har jeg gjort til... Okay, så hvad var ønsker han af? Altså, han får den, jeg helst ikke vil have. Så er det sagt. Hallo, det er et hyrespil. Slap af, mate, ikke også? Det er et hyrespil. Tillykke med det, Bas. Stor tillykke med det. Og som sagt, til jer, der ikke vandt det, sætter kæmpe stor pris på, alligevel ser videoen, og alligevel smider en kommentar, når der giver hyrespil til ud. Hvis det som sagt ikke vil gå glip af det, husk at på kanalen. Okay, lad os give den væk. Bum. 100.000! Så er det, mand. Det koster 100... Jeg siger det hver gang. 100.000 diamanter. Jeg bliver skammet hver gang på 100.000 diamanter. Jeg giver jo kun et gratis hyrespil ud. Hallo. Jeg betaler... Bogstaveligt talt 100.000 diamanter hver gang, mand. Frit. Billig. Frivillig. Ja, det er det, man kalder det. Frivillig. Men der går vi. Jeg tror ikke, den her får vi smadret sådan lige forløbet. Lad os prøve at se, hvor langt vi er i hardcore. Og så kan vi altid vende tilbage hertil. Hardcore-verden, her er vi. Okay, måske lidt op for dramatisk også. Øj, der står... Der er en, der er en chefkat, man. Øj, jeg kan huske, at jeg prøvede at få sådan en chefkat. Ja, jeg var ikke hurtig nok til at få dem, man. Det er super svært, fordi det var sådan meget minimal tidspunkt, man kunne få det i, man. Og jeg opdagede det alt for sent, man kunne få dem. Øj, så lad os prøve at se alle DK-tingene, jeg er gået i gang. Skal jeg? Dog World. Det ser ikke godt ud. Vi er nået til Kawaii Temple. Hvilket, det er en god ting. Det vil sige, at vi sådan set har unlocket Dog World, vil ikke sige det? Jeg har faktisk noget længere i hardcore, end jeg havde forventet. Jo, det gør. 4 billioner, man. Jeg kan ikke huske, hvor meget det kostede. Men... jeg mener ikke, det var så meget. Vi har ikke råd til sidste område. Vi har officielt ikke råd til sidste område, man. Okay, lad os lige låse alt det her. Bare lige, inden vi kommer til sådan at give det væk. Eller lad mærkeligt, også? Jeg tror, jeg har låst det hele nu. Jeg har ikke nok pets til... jeg har skåret pets. Eller jeg har ikke nok hivet, det hedder det. Okay. Slap af, Torten. Der var et tidspunkt, hvor du ikke engang havde en hyvd. Nu må du lige slappe af, ikke også? Men vi skal have skaffet
100 billioner, før da vi kom videre til næste område. Og det værste, det er, at jeg mener, at vi fik en del fra D-kæren. Åh, hvorfor tjekkede jeg ikke efter? Er der nogen af jer, der tjekkede efter? Skriv lige til mig om en, fordi... jeg er så dum nogle gange, at ikke tjekke efter sådan nogle ting. Men som I kan se, det går ikke så super stærkt. Jeg tror faktisk, det vi skal gøre, ikke også, det er, at vi skal have et bedre pit. Fordi vores bedste hardcore pit, det er faktisk ret godt, er det ikke? 18Q, 126Q. Lad os se, hvad giver en af dem her? Den ser i hvert fald ikke 126Q ud. 947.000, men... eller trillioner, hvad... 10. Hvad nu kalder det, ikke også? Oh boy, her kan vi da stå i 100 år, hvis det er sådan, vi skal have sådan 100 billioner for at komme videre. Vent... er det der, de der diamanthunde, man kan få i shoppen? Okay, jeg så, der var noget at shoppe med vores. Det er det ikke. Okay, det er en huske. Er det det? Nej, det der er det ikke en huske. Det er sådan, har vi det også. Har vi ikke? Jo, vi har det også en af dem. Så nej, jeg så noget awesome i shoppen. Boom. Exclusive Nightmare Egg. Og til dem, der er sådan total big spenders money valer, eller hvad man nu kalder det. Så kan man købe 100 æg. Det var der også sidst. Jeg ved, den ikke er sådan unlocket for alle, så vidt jeg har hørt. Så vidt jeg har hørt, er det ikke alle, der kan købe 100 æg. Jeg måske tror, det er dem, der har brugt over 100.000 Robux eller noget den stil. For ligesom at sige, hallo, vil du ikke gerne købe 100 æg på en gang? Mm? Vi kommer ikke til at gøre det, okay? 100 æg, det er meget. Alt for meget. Men man kan få en Titanic Nightmare... det var højt, det der, man. Titanic Nightmare, alle de her pisse, de ser ret syge ud. Ret mærkeligt syge, hvad man nu kalder det også. Nasty på en måde. Jeg ved ikke, hvorfor det var de her, de skulle udgives nu her. Er der nogen af jer, der ved det? Skriv til mig ned i kommentarfeltet. Jeg har nok valgt, det ved ikke, en Titanic hotdog. Nej, Titanic hotdog. Der er knækket to. Ja, jeg kan godt mærke allerede nu, at jeg skal stå FK farm det her i 20 år, før det er, at vi når sidste område i Pet Simulator X hotdogger... hundeopdatering. Det er hotdog-opdatering nu, ikke også? Så er sagt. Pet Simulator X hotdog-opdatering. Godt. Apropos hotdog. Vi kan ikke have en hotdog-opdatering uden at blive sult. Det er det ene. Uden at blive sultne. Ja, det andet, det er, at vi er nødt til at have en hotdog-pet jo. Eller et... hotdog pit. Er der nogen af jer, der har fået en hotdog huge? Må jeg ikke lige låne den? Bare lige sådan, så har den i pitdækset. I skal nok få den tilbage. Så lige smid den i banken. Og skriv lige til mig samtidig med os. Jeg vil gerne... jeg vil gerne en huge hotdog. Du, det er, jeg vil gerne have det, sådan pitdækset. Oh boy. Det kan være, vi kan finde det i tradingpladset. Det skal vi da 100p prøve. De har lavet den der nye feature, hvor der er, at man kan finde hvilket som helst pit, man overhovedet har lyst til. Super nem. Hallo, store verden med training. Okay, så hvad var den hed? Hotdog. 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 Okay, så hvis... der er kun 11 af dem her, der eksisterer. Hvordan får man en hotdog? Hallo? Hvordan? Jeg vil bare gerne vide det. Hvorfor? Ja, man! Super nanær for din hotdog! Okay, der er måske lige lovlig meget kamp om det her hotdog pit. Bare lige en anelse. Prøv at se alt det her, man! Det er jo vanvittigt! Det er jo... hallo! Jeg er slet ikke gider til, der er så mange... det her! Det kunne have været Pet Simulator X for 3 år siden! Er Pet Simulator så gammel? Det har du været Pet Simulator X for 3 år siden, man! Men hvor intet af det var hyrespitches, og alt bare var normal pits. Det har været Pet Simulator X for 3 år siden. Er vi enige? Altså, og nu er det bare sådan, petsene kan ikke blive store nok. Det næste efter Titanic pet, det er Gigantico pet. Ja, det er 4 gange stort som Titanic pet. Prøv lige at overveje det. Så er vi tilbage på denne her normale server. Eller hvad man nu kalder, ikke også? Var der mere i den nye opdatering, vi har glemt at se? Lad os lige prøve at tjekke changeloggen. Who let the dogs out in dog world? Okay, klar. Det her, det er changeloggen, goddokkenen. Alle de nye features, der er kommet. Nogle af dem har vi tjekket igennem. Nogle af dem har vi sikkert ikke opdaget overhovedet. Hvem har ladet hundene komme ud? Nye opdatering. Prøv lige at se, hvor de nuser, man. Mest hotdoggen, der over til venstre, ikke også? Den er så... den der til højre, hvad i alverden, man? Den ser lidt døbet. Okay, så der er kommet 17 nye pits. Okay. 2 nye huge pitches. Hvorfor tilføjede de ikke en huge hotdog? Seriøst, man. Ej, den her hund, det er jo decideret fra Paw Patrol. Er det ikke? Er vi enige om det, at det er Paw Patrol? Er det ikke derfra, der er sådan noget? Jeg ved det ikke. Jeg ser ikke det slags, okay? Jeg ved bare, der er sådan en serie med sådan noget. Og så hvad er det her? Find 3 nye æg. Men der er skyldende varianter.
ja, ligesom i mange andre opdateringer. Der er en chance for at have en huge baseball retriever. Ja, det er den her, super. Eller en huge firefart dalmatiner. Øj, har brug for coins, gigantisk hundekiste. Altså, jeg er ikke så begejstret over for designet hundekisten. Mest af alt, fordi jeg synes, det skulle ligne en madskål eller andet. Jeg ved det ikke, okay? Men der er også den her hotdog. Den kan blive hatchet fra hvilket som helst æg i dogverden. Men den har samme chance som en banana. Jeg ved ikke, hvor stor chance det var. Og det er muligvis en af de mest sjældneste pets, der er i spillet. Mest af alt, fordi prøv at se. Det er et super langt pet. Det er en hotdog pet. Hardcore only huges. Det er nok den nyeste super awesome ting. For alle de der hardcore grinders derude, så er der nu en grund til at gå i hardcore verden. Der er nemlig kommet huge hardcore pets. Only pets. Ja, det kan man godt sige. Så er der kommet de her Nightmare Exclusive, vi to gik på før. Okay, de ser mere næste ud indgame, men... Hold da så i spøgelset, ven. Nej, hvor ser de næste ud. Okay, 50% chance for at få et lille ulækkert spøgelse. Kunne godt overveje det, men jeg har ikke så mange Robux lige på det seneste. Faktisk sådan lidt over 1000, tror jeg. Så det er super galt lige nu. Prøv lige at se det der, man. Hvis der ikke er noget, der giver en sådan mareridt. Det der, det giver det stadig bare. Det gør så what, man. Og så er der kommet store ændringer. Så der er kommet en claim all button i Darkman-maskinen. Nice, det vidste jeg ikke, der ikke var der. Auto player teleport for booth, efter man har brugt search. Det var den, vi opdagede til sådan tradingpladset, at vi blev teleportet direkte til den booth, som vi sådan kiggede efter. Nu kan man auction exclusive pets. Nice. Det kan være det, fordi de så, der ikke så ofte kom aktioner, som de havde håbet på. Og så tænkte de, ah, men vi smider os lige exclusives afsted. Nice. Buffet VIP Diamond Rewards med gange 10. Det er rigtig meget. Det er 1000%. Det burde de nok have skrevet i stedet for. Lyder meget sjovere, eller meget sejere. Nerfed auction fee. Fra 1% til 5%. Okay, så auction 4 er dyrere nu. Eller hvad? Ja, det må være. Det er dyrere nu. 4 gange så dyrt. Og så er der alle mulige andre settings og alt muligt. What? Der er meget i denne opdatering. Men de har også haft 2 uger til det. Prøv lige at se det der, man. Ser det super awesome ud. Men igen, så er det jo også sådan, at... De har haft 2 uger til det. Nice opdateringer. Skal vi lige tage det daglige kig på? Eller daglige. Kig på, hvor ligger Deep nu? Ligger han længere ned på rangstigen, end han plejer? Nej, 33. Han holder cirka den der 33. plads over hele verden. By the way, til jer, der ikke ved det. Deep, han er en, der sådan fulgte med på kanalen i super lang tid efterhånden. Han har også spillet Pet Simulator i menneskelig lang tid efterhånden. Og han har virkelig bare grindet op til at få en masse sådan value. Lige nu så har han sådan... What? Den første i hele verden har fået 1 ku i værdi, man. No. Hvad? Nej, hvor vildt. Men okay. Førhen så havde han 1/5 cirka af hvad sådan første... Hvad, ja, nummer 1 havde. Nu har han sådan 1/9 eller sådan 1/8. Men det er alligevel super meget, han har, man. Prøv lige at se 1 ku. Hvad i alverden? Men den er altså også alt for meget power health. Hvad man nu kalder det. Til at vi kommer til at smadre den i dag. Så hvis du lige i dagens episode af Pet Simulator X, smid et like, husk at abonnere på kanalen, vi vil gerne se mere af det. Fortæl mig nede i kommentarfeltet. Var der nogle ting, jeg havde glemt i dagens episode? Og skriv til mig, og så ses vi bare næste gang. Hej!